Michael Thomsen, ordet dit. Ja, tak. I Venstre der tror vi på stærke fællesskaber og frie valg. Vi tror på styrken i at skabe rammer og muligheder, som borgerne i Halsnæs kan udfylde og få til at blomstre, til gavn for sig selv og for alle os andre. Vi tror på at sikre hjælp og muligheder for dem, som har brug for det i svære situationer eller når livet bøvler. Vi tror også på noget så gammeldags som ordentlighed og tager ansvar og helt almindelig økonomisk fornuft. Det sidste det er jo nok lidt kedeligt, men i virkeligheden er det helt grundlæggende for det, vi er i gang med lige nu, netop at lægge kommunens budget. Borgmesteren har lagt sit første behandlingsbudget frem til behandling i aften, og samtidig med det er det også i høring. Der er allerede kommet en række høringssvar, og mange tak for dem til jer derude, som har brugt tid på at skrive til os. Det er meget værdsat, og det kvalificerer vores forhandlinger. Vi kan godkende sagen på dagsordenen her, og vi kan også godkende og oversende budgetforslaget til anden behandling. Men det er ikke det samme, som vi kan godkende borgmesterens forslag. Langt fra. Jeg tror nu heller ikke, der er så mange andre i byrådet, som bare siger ja og stemmer til dit forslag. Det forestiller mig nu heller ikke er en overraskelse for dig, Steffen. Du har jo fremlagt et meget forsigtigt forslag, som ikke rokker så meget ved det hele, eller har de store ændringer. Og med et lille glimt i øjet kunne man godt sige, at det var et jævnt kedeligt budgetforslag, du har fremlagt. Det vil vi gerne ændre på i Venstre, og jeg vil nu fremlægge vores klare prioriteringer for forhandlingerne. Jeg starter med børn- og ungeområdet, som er et af vores helt store kerneområder. I Venstre der vil vi have 2 voksne i alle de små klasser i folkeskolen. Det skal være i alle timerne, og det skal være med faguddannet personale. Det er så vigtigt, at børnene får en god start på folkeskolen, så der er mere ro og gode rammer for, at børnene kan lære noget og for, at de kan trives. Vi har en udfordring med, at alt for mange af eleverne ikke bliver dygtige nok til at få karakteren 2 i afgangsprøven, og dermed ikke får mulighed for at komme videre i ungdomsuddannelse. Det skal vi ændre på. Og en af løsningerne det er en klart bedre start i skolen med 2 voksne i alle timerne, og det er det, vi kommer til forhandlinger med. Så har vi også en udfordring med, at der er alt for mange, som ikke kommer videre i en ungdomsuddannelse. Og derfor vil vi indføre et nyt forslag. Det hedder en trygheds- og overgangsmentor til de unge. Det skal være en kendt person fra skolen, som de unge har tillid til i forvejen. Og formålet er at hjælpe og støtte de unge, når de skifter fra folkeskolen til en ungdomsuddannelse. Den her mentor skal sikre, at de bliver ved, og at de ikke falder fra igen. Forslaget har vi fået inspiration til fra nogle dygtige folkeskolelærer her i kommunen, og vi er helt sikre på, at det vil gøre en stor forskel på de unge, som ellers risikerer at droppe ud af deres ungdomsuddannelse. Det sidste og meget vigtige tiltag fra os er oprettelse af flere spirejobs til de unge. Venstre har tidligere fået indført spirejob på plejecentrene, og for et par år siden blev det udvidet til børnehaverne efter forslag fra Mathilde Ørsted. Nu vil vi tage skridtet videre og udbrede spirejob til de unge i mange flere af kommunens virksomheder. Det er vigtigt at give de unge en god introduktion til arbejdsmarkedet, og et fritidsjob er vejen frem. Det kunne også være, at vi fik inspireret dem til en mulig karrierevej inden for velfærdsområderne eller alle de spændende muligheder, der er i kommunale jobs. De stærke fællesskaber er også et kerneområde for Venstre, og her spiller alle de frivillige og idrætsforeningerne en central rolle. Borgmesteren lægger op til at spare på idrætspuljen, som foreningerne kan søge ind i, og lad mig bare sige det helt klart, Steffen, det vil vi ikke være med til i Venstre. Og vi ser den også meget gerne forøget. Så vil vi gerne have en kunstgræsbane til fodbolden, enten i Melby eller Ølsted, og så vil vi også gerne sikre en samlet løsning i Hundested for rugbyklubben og fodboldklubben, så de kan få bedre faciliteter. Til næste år skal der bruges mange penge på en ny hal i Enghaven. Der skal bruges penge på svømmehallen, hvor renoveringen starter næste år, og alle de penge skal vi finde i budgettet, og det skal vi nok sørge for at være med til. Sidste år der lykkedes det også at sikre, at det store idrætsstævne Stålmanden kunne gennemføres i 26. Det stod ellers til at lukke. Som det ser ud lige nu, så bliver 26 det sidste år med Stålmanden. Men det vil vi heller ikke være med til. Venstre vil sikre, at Stålmanden er et fast årligt tilbagevendende stævne i Halsnæs, og vi ser faktisk også nogle gode muligheder for at udvikle det til et endnu større event. På ældreområdet er den helt store opgave at sikre flere plejehjemspladser. Det arbejde sætter vi i gang nu. Vi har en sag senere på dagsordenen, men vi kan jo ikke gøre det, uden vi finder de mange penge i budgettet, og det er vi også klar til.
så vil vi gerne have fokus på, at der fortsat afsættes penge til de grønne investeringer. Der ligger nogle planer i outdoor-turismeplanen. Vi har sat penge af til skovsrejsning. Vi vil gerne investere i udrulning af mere grøn fjernvarme og sætte flere ladestander til elbiler op. Og så skal vi altså også nu i mål med udskiftning af lygtepæle. Jeg er med på, at det lyder lidt kedeligt. Men ved at skifte til LED, så sparer vi en hulens masse CO2, og alene på det punkt skal vi finde 19 millioner i budgettet over de næste 2 år. Det er altså ikke små penge til grønne investeringer. Bosætning og byudvikling har et meget stort fokus hos os i Venstre. Sidste år fik vi sikret penge i budgettet til udvikling af et nyt parcelhusområde, så vi fortsat kan tilbyde nye parcelhusgrunde. Det skal nu realiseres, og efter nytår vil byrådet arbejde med lige præcis, hvor det skal udlægges. Det kommer helt sikkert til at have Venstres helt store opmærksomhed. Så er der arbejdet med at realisere nye parcelhusgrunde i Hundested på Rockbyklubbens arealer. Det arbejde er også sat i gang, og vi kommer også til at følge det rigtig tæt. Vi støtter fortsat op om udvikling i Hundested under planen Råt og Autentisk, og vi kommer også til at sætte markante beløb af til det i de kommende år i budgettet. Så er der krudtværksområdet lige uden for vinduerne her, og det vil vi rigtig gerne være med til at udvikle til et nyt unge campus i sammenhæng med den forhåbentlig nye kommende EPX-uddannelse. Det er i hvert fald noget, der vil have vores helt store opmærksomhed i de kommende år også. Hvis vi bliver i Frederiksværk, så ligger der i budgetmaterialet også et forslag om at ansætte en city manager for at udvikle handelslivet og bymidten i samarbejde med de handlende. Det forslag bakker vi op om. For en mere levende bymidte er godt for de lokale butikker, det er godt for turismen, og i sidste ende er det også en meget vigtig brik for at få mere bosætning. Der er selvfølgelig masser af andre områder, vi gerne vil bruge flere penge på. Hvem vil ikke det? Særligt i et valgår. Men det drejer sig jo blandt andet om penge til cykelstier og trafikprojekter og flere penge til renovering af bygninger. Vi må se, hvor langt pengene rækker, samtidig med, at vi overholder den økonomiske politik og lægger et ansvarligt budget. Så her i afslutningen vil jeg gerne lige kort opsummere Venstres ønsker til budgettet. Vi taler investeringer i børn og unge med 2 voksentimer i skolen. Vi trækker tryghedsovergangsmentorer og flere spirejobs. Ingen besparelser på idrætsområdet. Investering i både puljer og nye faciliteter som kunstgræsbane, idrætshal, klubfaciliteter. Sikring af Stålmanden. Nye plejehjemspladser og gode faciliteter til hjemmeplejen og de faste teams. Grønne investeringer. Bosætning af nye parcelhusområder. Og så ser vi også frem til de fortsatte forhandlinger. Jeg er helt med på, at der den her gang er blevet serveret kaffe, og der var faktisk også flere slags chokolader. Og det er jo også en opgradering. Vi tænker i hvert fald, at der er basis for et godt resultat. Venstre er kendt for at tage ansvar og for udviklingen, og for at sikre en reel borgerlig indflydelse i Halsnæs. Omvendt så er det heller ikke noget problem for os at stå uden for et forlig. Vi skal kunne se os selv tydeligt i et fælles budget, og vi skal have tilstrækkelig borgerlig indflydelse på resultatet. Vi er meget spændte på, hvordan det ender i et valgår. Men vores forhandlingsvilje, den er i hvert fald helt i top. Afslutningsvis vil jeg også bare lige sende en stor tak til administrationen for igen at udarbejde et meget, meget højt kvalificeret materiale til os. Det har hjulpet i stor grad i vores arbejde med budgettet og i vores forhandlinger. Tak for ordet.